Juri. Vi vil fortælle jer lidt om os. Ja. Hvor vi er. Jeg er selvfølgelig vi taler dansk også. Vi starter med det første lige søsken. Og han hedder Christian, og jeg hedder Jens. Vi kommer over fra Danmark selvfølgelig. Ja. Men vores far fik job herovre i Skotland, så vi flyttede til Skotland i Edinburgh. Edinburgh til Bob. Ja. Det var lige godt nok. Ja, rejsen nok. Og så en ugefølelse. Og så og vi elsker også alt muligt med trygge med. Ja. Ja. Det er også ordentligt. Og vi får besøgelser. Ja, det gør det. Det er ikke noget, vi kan komme fra, men han er bange for dem, det er. Nej. Nej, det er ikke. Nå. Og også en lille reklame, faktisk. Det skal vi også se. Ja, det har vi jo hver afsnit. Der har vi en lille reklame, og det er noget, vi er begyndt på her. Så jeg kan få dine mange steder. Ja. Men nå. Ja. Den her gerne med den her gang. Moonstar. Ja. Skal vi tage lidt om Moonstar på det der? Det er sjovt. Ja, jeg spiller det. Jeg hedder Pumper. Nummer XD. Han hedder James 44. Han spiller ikke. Jeg spiller ikke så meget med. Men jeg spiller det. Og det hedder moviestarplanet.com. moviestarplanet.com. Ja. Eller NO eller DK eller hvad det er. Nej, det er en Facebook. Eller NO. Det var det. Men altså, lige nu sidder vi på vores fælles værelse. Jeg ved ikke, om I kan se det her, men det her er en dobbeltseng. Men vi så sover på vores fælles. Nu ved jeg godt, jeg kan tåle det med. Nå, men vi har lige været spist mit og lege lidt kraft ned. Skal jeg fortælle mig lidt om regler, om vi skal kraft ned? Kraft ned, det er fordi vi har en her, og vi har en kraft. Så kan vores jars. Ja, så skal du kraft ned, det er med en helt almindelig bold, som vi kalder John. Og der står John på den. Ja, det var bare ansøgt. Så kraft ned, det er sådan så vi er ude på trampolinen, og så har vi en bold med op, så skyder vi efter hinanden, så når man bliver ramt, så når man bliver ramt, så er det den, så skal man skyde efter ham den anden, og så når han er blevet ramt, så skal man skyde efter en, og sådan. Det er tidsforbrydende spil, ikke? Ja. Og mit telefonnummer er 20 41 43 51 01 94 A B C D E F G H I J K L M N O P 3 4 5 6 7 8 9 10 RVU N7X 2 TOP CRIS. Det er så en telefonnummer. Det er så en telefonnummer. Det var kun mit telefonnummer. Jeg har været totalt langt der. Jeg tror du her over Skotland, der var det sådan en mærkelig nogen. Jeg ved ikke, hvordan jeg kan huske det. Jeg fatter ikke det sådan en gang med. Det må have været noget med den her radar at gøre. Og nu er sådan... Nu er Nå, men vi ses. Ja, vi ses. Det var vores lille korte video på 4 minutter, sådan cirka. Så hej. Hej. Kurt og Juri. Altså det. Kurt og Juri. Ja, jeg er Kurt. Han er Juri. Ja.